allesammen, og velkommen til den her video. I dag skal jeg på ferie. Vi skal være på 4. etage. Så har vi fundet vores værelse. Det er nummer 301, som I kan se her. Og går vi ind i det. Jeg har et kort i lommen, som jeg lige bruger. Det her. Så er vi inde. Jeg vil lige vise lidt rundt, hvor vi lige er kommet lidt mere ind. Her har vi døren, som vi går ind af. Der er sådan et kort, man putter ind, og så tænder lyset. Nu tager jeg det ud, og tager det ind. Og så er der badeværelserne. Så er der lige lidt forskellige ting her. En kedel, forskellige teer og kopper og sådan nogle forskellige ting. Nu op det er altså i den her trappe. Den her høje trappe. Hvor jeg har prøvet at gå op i, og der er udsigten utrolig god. Så jeg vil lige vise jer den. Så det her. Jeg kan lige se sådan cirka, hvor langt ned der er. Så er jeg på vej op til et fængsel. Der er lige herinde i vinduet, som I kan se. Og det skal vi ind i at se cellerne. Det er ikke et aktivt fængsel længere. Nu er det mere et fængselsmuseum. Og det skal vi ind og se. Er der en celle? En fængselscelle. Man må desværre ikke gå derind. Så er den der ting derovre, ruller man så ud på gulvet. Og så bliver det sådan en seng. I dag skal jeg lave en video om Boris skydeterræn, fordi at der var vi lige inde, som I kan se her. Og så er det faktisk nemmere at være herude. Så jeg kigger bare herude fra og ser om der er nogen. Og så kan vi lige se her.
Skal vi lige prøve at tage med udenfor? Og så er det også meget nemmere at kigge efter dyr, når man er herude. Og så er det skide sjovt. Så er vi kommet til Bilka, hvor vi skal finde spillet Risk. Lad os se. Der er en lille kop kaffe. Her er der i hvert fald Stratego. Vi kunne desværre ikke finde noget Risk. Men det blev til Stratego i stedet for. Og så fandt jeg også ud af, hvor nisserne gemte sig af Bilka, når at det ikke er jul. Og det ser I her. Glædelig jul! Hvis den ikke gider stille skarpt. Jeg er julenissen! Jeg er kommet for at bringe dig julehumør! Hej alle sammen, så er det morgen. Og vi sidder lige ved morgenmaden her. Jeg er lige lidt rød i munden, fordi at vi får sådan en rødbede saft der. Og når man drikker det, så får man helt lidt rød tunge. Og det er meget kraftigt i farven. Så hvis tak fordi I så med den her video. Husk at like og subscribe. Og tryk på køre-bikonen, så der kommer besked, når der kommer nye videoer op på min kanal. Six, eight.